Did I move brown? Hej alle sammen, velkommen tilbage til den danske kanal. I dag der skal vi have en længe ventet Q&A, og jeg er så sindssygt spændt på at svare på jeres spørgsmål, fordi der er bare kommet så mange mega gode, og det har været så lang tid siden, jeg har lavet en Q&A her på kanalen. Jeg kan faktisk slet ikke huske, når jeg lavede en Q&A. Så jeg tænkte, det var på tide, at vi endelig fik sat os ned og snakket lidt, og jeg kunne besvare nogle af jeres spørgsmål, som I har stillet. Og jeg vil gerne sige tusind tak til alle jer, der har stillet spørgsmål. Jeg tænker, at dem, som lagde spørgsmål ud på billedet her, de får ligesom lov til at få navnene med. I får en masse shoutouts her til jer, som har stillet spørgsmål. Så uden at jeg snakker for meget om eller ingenting, lad os komme i gang og besvare jeres spørgsmål. Et af de allerførste spørgsmål, det er fra Knudsen til jer, der spørger, fejler du noget, altså siden du er så tynd? Det er et tilbagevendende spørgsmål, som jeg efterhånden er ved at være super træt af at få. Jeg ser ud, som jeg ser ud. Og hvis man har set programmet Influencers, som jeg er med i, det kan ses inde på UC, og efter den 30. her, så kan den ses også på Krikri TV's hjemmeside. Hvis man har set programmet, så vil man også vide nogle ting om mig, hvad jeg har været igennem, og hvor jeg er henne lige nu og sådan nogle ting. Og derfor så synes jeg egentlig, at man skal se programmet og så måske få et billede af, hvad det er, jeg egentlig har været igennem, hvor jeg er nu, og hvorfor jeg egentlig er så skidetræt af at få det spørgsmål. Jeg vil dog sige, at jeg kommer til at lave en video omkring alt det, der bliver sagt i influencer-showet, fordi jeg synes, det er super, super vigtigt, at I får et billede af, hvem jeg er, og hvorfor jeg har sagt de ting, jeg har sagt i programmet, og også bare, hvorfor jeg gør, som jeg gør, og hvorfor jeg er, som jeg er. Jeg har været sindssygt nervøs for den her serie her, og hvordan det blev taget imod, især de sådan lidt svære perioder, jeg har snakket om i serien. Så jeg vil gerne sige tusind tak for al den støtte, jeg har fået. Det betyder alverdens for mig. Så om jeg fejler noget? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har det faktisk rigtig, rigtig godt lige pt. Måske er jeg tynd, og måske er jeg tyndere end gennemsnittet. I don't even know. Men jeg har det sindssygt godt i min egen krop og min egen sjæl lige nu, og det synes jeg er det vigtigste. Næste spørgsmål er fra Signe WT. Shout out to you. Hvorfor har du valgt at få så store læber, når du hele tiden har gået efter det naturlige look? Synes det er ærgerligt, at de ser så fake ud nu, når de var så pæne før? Er det bare en ting, man ikke kan få nok? First of all, så synes jeg ikke, at mine læber de ser unaturlige ud. Lige nu der har jeg faktisk slet ikke noget som helst på dem. Selvfølgelig har jeg fået lavet mine læber, og det har jeg været meget åben omkring. Og jeg er egentlig rigtig stolt af, at jeg er en af de influencers, som er så åbne omkring de ting, jeg får lavet. Trust me, der er så mange influencers og bloggers og YouTubers, som får lavet rigtig, rigtig meget, både ved ansigt og krop og så videre, men de fortæller ikke nogen om det. Og der vil jeg sige, at jeg er egentlig rigtig, rigtig stolt af at være en af dem, som faktisk tør at stå frem og fortælle, hvad jeg har fået lavet, hvordan jeg får det lavet. At få lavet læber er ikke for alle, og det er altid sagt, og jeg vil aldrig nogensinde sige til nogen, få det lavet, med mindre det er noget, man selv rigtig, rigtig gerne vil. Og hvorfor jeg har valgt at få så store læber, det ved jeg ikke. Jeg synes, det er et mærkeligt spørgsmål, hvis jeg skal være ærlig, fordi det er ikke noget, jeg har valgt. Det er egentlig sådan, som de kommer til at se ud, alt efter hvor meget fillers, der er kommet ind, og så samtidig også, hvordan jeg egentlig gerne vil have mine læber til at se ud. Jeg synes, de er super smukke og symmetriske og passer rigtig godt til mit ansigt, sådan som det ser ud nu. Jeg er pisseglad for mine læber, og jeg er ked af egentlig, at der er så mange, der har været imod det, eller ikke imod det, men bare som synes, det er unaturligt, fordi jeg føler mig overhovedet ikke unaturlig. Faktisk tværtimod, jeg føler mig smukkere nu, hvor det er, jeg nærmest ikke har noget makeup på, end hvad jeg nogensinde har gjort. Jeg havde det sådan back in the days, hvor det var sådan, jeg ikke fik lavet læber. Jeg overtegnede alt til mine læber, og det så mega unaturligt ud, og jeg følte mig mega unaturlig. Og nu, der kan jeg gå uden at have noget som helst på læberne, og stadig have store, fyldige, flotte læber. Altså, jeg føler mig så glad, og så tilpas med, hvordan jeg ser ud nu. Så det gør mig nogle gange ked af det for at vide, at der er nogen, der synes, jeg ser unaturlig ud. For jeg føler egentlig, at jeg er meget mere naturlig nu, end jeg var før, fordi jeg går faktisk med meget mindre makeup. Og ikke at sige, at der er noget unaturligt ved at gå med meget makeup. Jeg synes, det er super fedt. Jeg synes, det er awesome. Men tanken om, at jeg kan gå sådan her, hvor det er sådan, jeg bare har en smule concealer på, lidt i brynene, og så det er det. Det er egentlig pretty damn nice. Jeg går efter det naturlige look, og jeg synes, jeg ser naturlig ud. Den dag, jeg begynder at ligne en kat i ansigtet, eller noget af den stil, det er også den dag, jeg stopper med at få lavet noget som helst. Men som sagt, det eneste, jeg nogensinde har fået lavet, det er mine læber, og jeg er sindssygt glad for dem. Jeg synes, de er smukke naturlige, og jeg har gået rigtig meget op i at finde et rigtig godt sted, hvor det er sådan, de er professionelle, og de forstår at sige stop, men de forstår også at lave det ordentligt. Jeg er hos Serie X, som jeg elsker af hele mit hjerte. De er fantastiske mennesker, utrolig professionelle, søde og giver så god en rådgivning, og jeg kan virkelig varmt anbefale dem. Så
Thumbs up til Siri X, og thumbs up til Lip Fillers, og thumbs up for at gøre det, man har lyst til. Og ja, det sidste, er det bare en ting, man ikke kan få nok? Jeg vil sige, selvfølgelig så har jeg fået et nyt udgangspunkt i forhold til mine læber. Jeg synes jo, mine læber, de ser normale ud nu. Og jeg ved jo godt, mine normale læber er jo en del mindre end det her. Jeg er egentlig bare super tilfreds. Det er fordelende også bare læber. Oh my god, det her spørgsmål er sjovt. Shout out til Sarah_EHHJ. Hvis du får børn, hvad skal de så hedde? Håber du tager min. Oh my god! Jeg er jo 25 nu. Det lyder meget gammelt, men jeg føler mig utrolig ung, så det er virkelig underligt. Men der er jo selvfølgelig mange faktisk i min omgangskreds, der bliver gift lige pt. Og får børn og hus og vogse og villa og Volvo. Og jeg ved ikke hvad, jeg er bare sådan helt... What? Jeg er bare slet ikke der endnu overhovedet. Og det der med børn, det ved jeg sgu egentlig ikke. Fordi jeg har det sådan lidt... Jeg kan super godt lide børn. Jeg synes børn er fantastiske, og jeg elsker deres fantasi og deres kreativitet. Men jeg ved sgu ikke, om jeg er mother material, hvis jeg skal være ærlig. Fordi jeg bare sådan... Jeg har ingen tålmodighed overhovedet. Jeg er ikke født med tålmodighed. Så det der med, hvis der er et barn, der sætter sig ned og græder i et storcenter, jeg er bare sådan en... Shut up! Gå væk! Nu! Men... Hvis jeg skulle have børn, så har jeg helt klart nogle navne, som jeg sindssygt gerne vil have, at mine børn de skal hedde. Jeg har altid været super glad for sådan nogle lidt specielle navne. Jeg synes, det der med bare at hedde, sorry, men det der med bare at blive kaldt Camilla. What? Det er også derfor, jeg er egentlig glad for, at jeg hedder Camilla Frederik og ikke bare Camilla. De der pære danske navne, som bare er så kedelige, jeg, det er bare ikke mig. Og det er ikke, fordi der er noget i vejen med dem, det er bare ikke mig. Men jeg har to navne lige nu i hvert fald, som jeg virkelig elsker så sindssygt meget. Hvis det er pigenavn, så har jeg sådan Anastasia. Hvis det er sådan, de så skal have et kælenavn, så kan det enten være Anja, det kan være Stasia. Det kan også være Sia. Jeg synes bare, det er et super fantastisk flot navn, og det lyder så majestatisk og så I love it. Og det andet navn, det er faktisk Lucia. Som er spansk, så vidt jeg ved, og det betyder lys. Og jeg synes bare, Lucia, det er så smukt et navn. Det tænder en gnist ind i mig, når jeg hører navnet. Jeg synes, det er så smukt. Lucia. Drengenavn synes jeg er en smule mere sådan besværlig at finde, men jeg synes faktisk, at navnet Gregers er rigtig, rigtig flot. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg synes, Gregers er sådan... Der er noget, endnu engang noget majestatisk over det. Det er noget anderledes. Du hører ikke særlig mange hedde Gregers. Jeg vil sige, at man skal være en type for at hedde Gregers, ikke? Fordi det er sådan, enten så er det pisse awesome, eller også er det lidt nørdet. Og ikke at der er noget i vejen med at være nørdet, men Gregers er sgu et meget, meget specielt navn. Og det andet navn, som jeg rigtig godt kan lide, er Tristan. Og jeg ved ikke, hvorfor min mor og far, de synes, det er mega gammeldags, men jeg synes, Tristan er så fint et navn. Det er så... Ja, det er bare så fint. Jeg kan virkelig godt lide det. Ej, jeg vil faktisk sige, Marius er også et super flot navn, men der er så mange, der hedder Marius nu. Det er bare sådan, at det er kedeligt, det er yt. Get over it. Og jeg synes mange gange, bare navnet kan være med til at give noget mere punch og noget mere edge til et barn eller til et menneske generelt. Så ja, jeg går efter nogle lidt anderledes navne, og om jeg skal have børn, you wait and see. And on that note, Marie-Louise AB, shout out to you girl, spørger, har du en kæreste, eller ser du en? Jeg har ikke en kæreste. Jeg er single på 5. år. Woohoo. Nej, det er ikke specielt fedt. Det er faktisk ret nederen. Om jeg ser en... You tell me. Hvis vi skal snakke sådan lidt mere ærligt og sådan lidt mere seriøst omkring det her med kærlighed, synes jeg, det er pissesvært nu til dags at finde en at være sammen med, fordi... De fleste fyre, jeg ved ikke om det er bare mig, der er sindssygt uheldige, men de er enten sådan lidt playboy-agtige, jeg synes det er pissefedt at have flere kørende på samme tid, eller også at man bare er klar til settle down. Jeg er sådan en person, jeg elsker mænd, som er sindssygt ambitiøse, og som virkelig ved, hvad de vil med deres liv. Jeg synes, intelligens er sindssygt sexet. Så virkelig en mand, der skal score mig, han skal være ambitiøs, han skal have et spændende job, han skal gå op i sit liv, han skal gå op i sig selv, og så skal han bare være dejlig og have et godt hjerte. Det lyder måske meget banalt, men gode mennesker har ofte så en masse gode ting med sig. Det er et godt spørgsmål. Jamila Gade. Shout out. Hun spørger, hvad vil du lave, når du bliver gammel og ikke kan være på YouTube mere? Sindssygt godt spørgsmål. Mange de mener jo, der er en aldersgrænse eller en grænse for, hvor længe du kan være på YouTube. Og det mener jeg overhovedet ikke, der er. Jeg vil faktisk sige tværtimod, så ser jeg flere og flere, også ældre generationer, være på YouTube og bruge YouTube. Og jeg synes, det er pisse fedt. For mig, der er YouTube og influencerlivet jo mit job, og det, jeg har specialiseret mig i. Ligesom jeg vokser og bliver ældre,
det samme vil min kanal, eller mine kanaler og mit univers. Og det synes jeg egentlig er super fedt. Jeg tror, når jeg bliver ældre, jamen der kan det være, at jeg har fået børn, og jeg så vil lave video omkring det med at have børn. Når jeg bliver ældre endnu, så kan det være, at jeg vil snakke omkring mit pensionsliv, hvordan man kan få en fed pension. Jeg kan ikke se, at der er nogen stopklods for, hvornår man er for gammel til YouTube. YouTube er for alle, og det er uanset alder, det er uanset køn, det er uanset race osv. Jeg synes, YouTube er så fedt, fordi det er så mangfoldigt, og det er sådan, det skal være. Men jeg vil sige det sådan her, og det har jeg også sagt i serien. Så se serien Influencers. Endnu en gang gratis reklame. Men jeg er også interesseret i at lave så meget andet end YouTube, og det har jeg også gang i lige nu. Jeg prøver rigtig mange forskellige ting af, fordi jeg ved, at jeg har andre talenter end blot at være på YouTube, og det vil jeg rigtig gerne udforske. Jeg vil rigtig gerne lave noget mere af alt muligt andet. For eksempel vil jeg rigtig gerne lave meget mere TV. Så jeg er i fuld gang med ligesom at komme i gang med den side og ligesom prøve noget anderledes, fordi jeg ved, at jeg også har nogle talenter derindenfor. Katja Borcher. Ej, Borcher. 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 Jeg ved ikke, hvordan man siger dit efternavn, men shout out to you, girl. Spørg hunde eller kattemenneske. Begge! Jeg har selv en hund hjemme hos mine forældre, som jeg elsker af hele mit hjerte, men jeg er så også vokset op med katte. Jeg elsker katte så meget. Kattekillinger er noget af det cuteste ever. Maria Christiansen, shout out to you. Spørg, savner du aldrig at bo i Aalborg? Nej, det gør jeg faktisk overhovedet slet ikke. Jeg føler mig rigtig godt tilpas i København. Jeg er blevet sindssygt glad for at bo her. Jeg føler mig faktisk hjemme. Og det føles pisse godt. Hvad er det her? Men jeg er sindssygt glad for at bo i København, og jeg vil ikke bytte det væk for noget som helst andet, medmindre vi snakker LA. Men jeg er sindssygt glad for at være, hvor jeg er lige nu. Frederiksberg er blevet mit hjem, og jeg føler mig faktisk meget mere hjemme her, end jeg gjorde i Aalborg. Jeg havde stadigvæk den der følelse af ikke rigtig at høre til, og sådan tror jeg bare, at jeg har det generelt med Nordjylland. Never ever again. Jeg tænker, vi tager et sidste spørgsmål. Der. It's a good one. Emily 0211 spørger, hvordan er din relation til Frederikshavn? Hvis vi skal til at snakke om Frederikshavn, så skal jeg lige tælle til 10. Ej, jeg har faktisk lige været hjemme i Frederikshavn, fordi jeg var hjemme og besøgte min familie, hvilket har været super hyggeligt. Det var sådan en lille miniferie. Jeg havde en uge i Nordjylland. Jeg er født og opvokset der. Og jeg vil sige, generelt set er der jo ikke noget i vejen med byen. Og det er så meget vigtigt at sige, at på trods af, at jeg virker meget, meget skeptisk og meget kritisk, så er der jo ikke noget i vejen med byen som sådan. Jeg tror faktisk mere, at det er menneskene, der bor i byen. Og det er ikke for at generalisere, men når man kommer fra en lille by, hvor det er sådan, at alle kender alle, og hvor det er sådan, der er meget sladder og meget sniksnak i krogene, så bliver det bare meget indspist, meget indad, og jeg har bare aldrig passet ind i det miljø. Jeg har altid været set som værende anderledes, fordi jeg havde anderledes interesser, jeg så anderledes ud, jeg har altid været lille, har aldrig rigtig haft de samme interesser som mine klassekammerater, og har derfor også mange gange været holdt udenfor. Jeg blev mobbet som barn, og jeg blev mobbet igennem hele min barndom. Hvilket har sat nogle dybe spor i mig. Alle de gamle, dårlige følelser, som nogle mennesker har givet mig, fordi de har mobbet mig og kaldt mig diverse navne og holdt mig udenfor, det er det, der kommer op i mig, når jeg er i Nordjylland og når jeg er i Frederikshavn. Det er nok også derfor, jeg er så negativ, og jeg ikke er der særlig ofte. Min familie bor jo deroppe, så jeg burde jo egentlig være der rimelig tit, fordi jeg er et kæmpe familiemenneske, og jeg elsker at være sammen med min familie. Men jeg hader at være i Frederikshavn. Jeg føler, at der sænker sig det her filter over mig, hvor jeg nærmest ikke engang kan trække vejret, og jeg føler ikke, at jeg kan være mig selv. Jeg føler endnu en gang, at jeg ryger tilbage i det der gamle mønster med at ligesom beskytte mig selv og være bange for egentlig bare at være den, jeg er. Og det er super ubehageligt. Og tanken om, at der er nogle mennesker, I ved, hvem I er, som har kunne få mig til at føle mig så utilpas i mig selv. Jeg vil sige, at jeg er kommet videre, men jeg glemmer aldrig. Selv når jeg ikke er i Nordjylland, så kan jeg få de her følelser af ikke at være god nok og ikke at passe ind. Og det er virkelig ubehageligt. Det er faktisk nærmest angstprovokerende for mig. Og forhindrer mig også nogle gange i at gøre nogle ting, som jeg rigtig gerne vil. Og det gør mig sindssygt frustreret at vide, at mennesker, som er ingenting nu, som var the bee's knees, dengang vi gik i folkeskole og sådan noget, at de stadigvæk kan få lov til at påvirke mig på den måde. Fordi honestly, ikke for at sige noget, men i forhold til, hvor jeg er og hvor de er, så ved jeg godt, hvilket liv jeg gerne vil leve. Og det er ikke, hvad det er. Og det er virkelig ikke for at lyde som en bitch, men jeg glemmer det bare aldrig. Jeg kommer aldrig nogensinde til at glemme det, fordi de har virkelig ødelagt noget inde i mig. Og jeg kan begynde at græde over det, fordi jeg synes, det er så horribelt, at børn kan være så onde imod hinanden. Og det er også derfor, jeg nogle gange har det bare sådan, jeg skal ikke have børn, fordi mine børn skal ikke udsættes for det, jeg har været igennem. Og jeg vil heller ikke have, at mine børn skal være nogen, der udsætter nogen for de ting. Altså det,
børn kan være så modbydelige, og unge mennesker kan være så modbydelige. Det var lidt en lang rant, og det kommer også ud på et tidsspor. Hvordan har jeg det i forhold til Frederikshavn? Jeg har det ikke særlig godt. Det er 100% ærligt, og det kommer direkte fra hjertet af. Jeg har som sådan ikke noget imod byen, men de mennesker, som jeg var i byen med på det tidspunkt, og den der følelse af, at janteloven virkelig haver deroppe, og man ikke har lov til at være anderledes, og man ikke har lov til bare at være den, man er. Man skal bare passe ind i det her mønster her, som byen har. Det er et no-go for mig. Jeg tænker, jeg vil slutte videoen af her. Det har været en masse gode spørgsmål faktisk, og jeg kunne svare på mange flere, men jeg synes egentlig, det er meget vigtigt at komme med nogle lidt dybdegående svar og dybdeborende svar, fordi det synes jeg selv er mega interessant. Og jeg håber også, at I føler, at I har lært lidt mere om mig. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke allerede har. Husk at følge mig på Instagram. Det gør mig sindssygt glad. Nu gør jeg det igen. Hvorfor gør jeg det? Det ved jeg ikke. Men tusind tak fordi I så med. Jeg elsker alle sammen sindssygt højt. Namaste. Mwah. Hej.